Nogle gange nede på en café, hvor din telefon er ved at løbe tør for strøm. Det er stressende, er det ikke? Du kan ikke få opladet telefonen i baren, og du har heller ikke din egen oplader med. Du skal mødes med nogle venner senere, og du vil virkelig gerne lige Snapchat den her burger, du lige har fået serveret. Det at få opladet sin telefon er egentlig en naturlig og simpel del af din hverdag, men når du kommer hjemmefra med kun 30% opladet mobiltelefon, så er det noget, du tænker over, og det bliver lidt et stressmoment for dig, at du ikke har mere strøm på. Du vil rigtig gerne være tilgængelig på de sociale medier, på sms og på opkald. Det er næsten blevet en nødvendighed at være på og være tilgængelig. Mit produkt, det vil gå ind og afhjælpe det her stressmoment. Det er, når der er sådan, når man løber tør for strøm. Jeg vil gøre opladning mobiltelefoner mere tilgængelige, når det er, man er ude, ved at sætte opladestationer til mobiltelefoner op. Først så vil jeg have fokus på by- og nattelivet, da det er der, jeg selv har oplevet ofte at have det her behov. Da jeg dykkede længere ned i den her problemstilling, fandt jeg ud af, at jeg løser faktisk et behov for to parter. Der er forbrugerne, som jeg har sat til 20-30-årige, der har et behov, når de er længere tid ude, til at få opladet deres telefon, fordi de bruger den meget. Og så er der faktisk børnene, som også har det her behov, fordi de rigtig gerne vil imødekomme gæsternes behov for at få opladet deres telefoner. Så derfor siger de ofte ja, men det er altid forbundet med risiko. Der kan jo ske nogle uheld op i baren, eller den kan faktisk også blive stjålet, fordi bartenderen simpelthen ikke mulighed for at kunne holde øje med de her telefoner altid. Det jeg gerne vil, det er at opsætte en opladestation, som kan betjenes af gæsterne selv. De kan låse deres mobiltelefon ind i et aflåst skab, hvor der er 4-5 af de mest brugte opladestik. De kan få opladet mobilen i f.eks. en halv time for et lille beløb. På den måde bliver opladning af gæsters mobiltelefoner mindre risikofyldt for begge parter, og stedet kan sikkert tilbyde en ekstra service for deres gæster. Maskinen den kan som sagt betjenes af gæsterne, og derfor tager det tid for restaurationspersonalet for at servicere de andre gæster. Opladestationen ses på nuværende tidspunkt, eller man ses opladestationer på festivaler, hvor der er, du kan have dit eget stik med, og så er der de her små opladestationer og docking station, som du kan tage med. Ellers er det ikke særlig udbredt i Danmark. Det er mere udbredt i USA, hvor det står på caféer og barer og i det offentlige rum. Det er derfor jeg også ser, at der er et stort skaleringspotentiale i konceptet. Og drømmen er, at jeg gerne vil lave et mere bæredygtigt design end dem, der er i forvejen. Og så vil jeg gerne sætte opladestationer i det offentlige rum, hvor det er, at jeg kan inkorporere solcelleenergi som strømforsyning. Jeg er Cecilie, og for at kunne realisere det her koncept, skal jeg teste og designe et pilotprojekt med bare smil, hvor det er, at jeg skal have indkøbt en allerede funktionsdygtig opladestation, hvor det er, at jeg kan måle på forbrugerne, prissætning, omsætning, tid og antal opladninger. Derfor håber jeg rigtig meget, at de gerne vil hjælpe mig med det her mikrolegat, for det vil være en enestående mulighed for mig i hvert fald, for at kunne realisere min drøm. Tusind tak, fordi I lyttede.